Otto Didrik Ottesen blev født i Broager tæt ved Sønderborg den 3. april 1816. Hans forældre var begge ud af bondeslægter, der i generationer havde levet af jorden i området omkring Sundeved og Broager. Faren ernærede sig som kådner, en gammel sønderjysk betegnelse for en husmand. Da Ude Ottesen var 4 år, flyttede familien til Kværs, hvor faren erhvervede en lille landejendom, men de økonomiske vilkår var små og familien stor, så allerede som 8-årig blev O.D. Ottesen sendt til Perbøl ved Kliplev for at tjene som hyrdedreng. Ottesen beretter selv, hvordan han fordrev tiden på heden med at tegne med bærsaft på flækkede kæppe. Som 12-årig blev han sendt til gården Kokhave, hvor han tjente indtil han fyldte 18, og endelig kunne rykke til København, hvor han fik læreplads hos en malermester. Samtidig lykkedes det ham at blive optaget i Kunstakademiets såkaldte forberedelsesklasse, hvor man lærte at tegne efter gipsafstøbninger. Professoren C.V. Eggersberg var dog ikke imponeret over Ottesens tegnefærdigheder, så han anbefalede ham at fortsætte sine øvelser, før han kunne rykke videre op i akademiets undervisning. Ottesen havde dog ikke råd til at leje dyre modeller eller husleje, og samtidig stod han som bondefødt overfor at skulle aftjene sin værnepligt. Ottesen fortæller selv, hvordan han i fortvivlelse måtte tage til takke med de modeller, han havde for hånden, nemlig tarvelige vinterfrugter. De støtte æbler resulterede i dette fine maleri, som for nylig blev solgt på en auktion i udlandet. Ottesen får mulighed for at vise billedet til kongen, Christian den 8., som straks kan se talentet, og derfor fritager den unge kunstner for militærtjeneste. Samtidig opfordres han af en af akademiets andre professorer til at studere de nederlandske stillelæbemalere fra 1600- og 1700-tallet. Og i nogle af Ottesens tidlige malerier er det da også tydeligt, at han finder inspiration hos sine forgængere. Her har han for eksempel malet et frugtstykke med en stilits. Da stilitsens føde blandt andet består af frø fra tisler, er den fra gammel tid blevet forbundet med Jesu tornekrone og deraf Kristi lidelse. Og derfor er den blevet et yndet motiv i især renæssancens kunst. Ligeledes dukker sneglen også ofte op, et gammelt symbol for den ubesmittede undfangelse. Kirsebærne repræsenterer paradiset, antitesen til æblet, der ofte er forbundet med syndefaldet. Druerne er symbol på Kristi blod og dermed passionshistorien. Det samme gør sig gældende for de gule blommer. Melonen kan tolkes som et symbol på værtslig nydelse, og snerlen kan henføres til Jomfru Maria og lige så hasselnødderne i forgrunden. Alt i alt rummer billedet altså en helt teologisk fortælling. I 1842 debuterer han på den årlige udstilling på Charlottenborg med hele 3 malerier. Og samme år køber den i samtiden verdensberømte billedhugger Bertel Thorvaldsen dette maleri af Ottesen. Og tilmed køber kongen året efter også sit første maleri af Ottesen. Det Kongelige Billedgalleri, det senere Statens Museum for Kunst, køber også tidligt ind af Ottesen. Og især deres første erhvervelse imponerede i samtiden, da det blev udstillet. En anmelder noterede, at hvor de fleste blomstermalere nøjedes med at lægge en enkelt vanddråbe som et tegn på deres dygtighed, ja, så brillerede Ottesen i en sådan grad med sine evner, at han kunne tillade sig at lade det regne ud over motivet. Med disse vigtige salg til berømtheder og museer, så var Ottesens ry etableret, og resten af livet fortsatte han troligt med at udstille årligt på Charlottenborg. I alt 52 gange med hele 209 værker. Og da han dør i 1892, er det da også som en særdeles holden mand. Det er dog ikke kun på Charlottenborg, det vrimler med blomster. Også i den virkelige verden stortrives interessen for blomster. På herregård skyder drive og væksthuse op, og i borgerskabets vindueskarme finder man alskens blomster. Digteren H.C. Andersen skriver flere eventyr, hvor blomster har en særlig betydning,
og generelt udkommer adskillige bøger om blomster og havekunst. En af de mere interessante bøger er en dansk version af blomsters betydning og symbolsprog. I romantikken begynder man nemlig at benytte blomsten som kommunikationsmiddel, men i modsætning til i renæssancen er det ikke længere et religiøst indhold, men nu i stedet et poetisk og romantisk, der i vore dage stadig i nogle tilfælde lever videre. Om den røde rose hed det for eksempel, "Jeg elsker dig, kun du alene bor i mit bryst." Den røde rose er stadig den dag i dag det mest udbredte symbol på kærlighed. Begyndelsen af 1800-tallet er i høj grad præget af katastrofer som brande, krige, statsbankerot og tabet af Norge. I 1864 må vi som bekendt vinke farvel til Ottesens fødeegn Sønderjylland. De mange katastrofer nærer igennem århundredet nationalfølelsen, og sideløbende med interessen for naturen opstår også interessen for det danske landskab med bøgeskov og elverhøj. Den magtfulde danske kunsthistoriker N.L. Højen opfordrer fra 1840'erne kunstnerne til at droppe antikkens guder og romerske landskaber og i stedet skildre den danske særenhed. Ottesen tager opfordringen til sig og maler for eksempel allerede i 1862 det berømte værk Forår i Charlottenlunds skov, som straks bliver købt til Billedgalleriet, det senere Statens Museum for Kunst. Højen mente, at bøgebladet ikke tidligere var blevet skildret med så meget følelse. Direkte politisk bliver Ottesen dog, da han i 1869, 5 år efter krigen i 64, maler en vase, hvor i roserne centifolia, unica, Persian yellow, gloire de Dijon, general Jacques Minot og flere andre blomster i et vindue belyst af solen set udefra. Ottesen var i det hele taget en stor fan af lange titler. Buketten består af et væld af blomsterarter, så forskellige som syren, forglem mig ej, fuchsia og en enkelt tulipan. I sin titel fokuserer Ottesen dog på roserne. Den mest fremtrædende lyserøde rose er sorten Rosa centifolia major. Ovenover denne ses den gule Persian yellow, og over denne igen rosen Gloire de Dijon. Den røde general Jacques Minot er en såkaldt remonterende rose, der blomstrer flere gange i løbet af en sæson, og en relativt ny sort, da Ottesen malede sit billede. Umiddelbart er der tale om et smukt billede, der faldt i tidens smag, og som kunne imponere med sit effektfulde og farverige blomsterflor. Men nærlæser man billedet, opstår en helt anden historie. Maleriets komposition ligger nemlig påfaldende tæt op af Jan van Huysums vase med blomster, som kongen erhvervede i 1843. Huysums maleri, der tidligere befandt sig i norsk privateje, var allerede i 1840 gjort berømt, da den norske forfatter Henrik Wergeland skrev digtet Jan van Huysums blomsterstykke, der beskriver billedets blomster, således at de symboliserer de historiske krige i Flandern. Ottesen, der uden tvivl var bekendt med digtet, kan således med sin version henføre til krigen i Sønderjylland. Der var som sagt kun gået 5 år siden Sønderjylland var blevet indlemmet i Preussen. Buketten står, som titlen også antyder, i en vindueskarm set udefra og bliver belyst af solen. Den tæmmede natur i vasen får besøg af en af skovens vilde fugle, en skovspurv, der kigger op mod en forglemmer ej. Det er også tankevækkende, at laurbærgrenen på karmen til højre ligeledes ligger under en forglemmeej. I datidens blomstersprog betød laurbærgrenen, du som dig selv behersker, tag laurbærgrenen om tinde. Ej, den er ene helt, som sejr i fældslag vinde. Det vil sige, det var ikke kun sejrherren, der nødvendigvis var helt alene. Om syrenen, der hos Ottesen er rykket helt frem i billedet, hedder det, jeg byder dig en trofast venskabspagt. Med disse ord i baghovedet bliver maleriet en hyldest til sønderjyderne, der nu var afskåret fra Danmark.
Lige så politisk er Ottesen, da han i 1883 udstiller værket En kongeørn fra Vedbygård Skove i december 1881. Det særprægede billede af kongeørnen, der betragter beskueren fra en gren, omgivet af bøgeblade og skovsø, vækker mindelser om datidens mange kronhjorte ved skovsøer, og er umiddelbart ren nationalromantik. Reelt har Ottesen formodentlig haft en helt anden politisk agenda med billedet. Omkring 1870 indførtes fasanen nemlig som jagtfugl i det danske herregårdslandskab, og i samme periode intensiveredes jagten på rovfugle, der netop havde fasaner som byttedyr. I 1884 gik man så langt som til at indstifte landets første jagtforening, Dansk Jagtforening, hvis formål netop var at få udryddet rovfugle og deslige. Og allerede omkring 1880 skal kongeørnen stort set være blevet udryddet på dansk jord. Som modreaktion stiftede så tidligt som i 1906 Dansk Ornitologisk Forening, så man må formode, at samtiden ikke blot stiltigende fulgte med. Som ivrig skildrer af den danske natur, kan Ottesen næppe have siddet en samtidig debat overhøre. Og sandsynligvis skal maleriet ses som et forsvar for en fugl, der reelt dannede en symbiose med det ideale sindbillede på dansk natur, som kunstneren har placeret det i, og som alle kunne identificere sig med. Sidste halvdel af 1800-tallet markeres af nye begreber som realisme og naturalisme. Fotografiets opfindelse, tillige med en øget opmærksomhed på social uretfærdighed i samfundet, skaber et nybrud i kunsten. Og nye motiver, der ikke tidligere havde fået opmærksomhed, vinder indpas på kunstscenen. I Danmark omtaler man perioden fra 1870 og frem som det moderne gennembrud. Og selvom Ottesen hører til i den akademisk-konservative tradition, der fører arven videre fra Eckersberg, så kan han ikke undgå at blive påvirket. For Ottesen galt det for eksempel om at overgå fotografiets muligheder, og det fremgår flere gange tydeligt, at han i sine egne værker inkorporerede nogle af mediets særegne egenskaber. Med fotografiet kunne man på et splitsekund fastholde bevægelse med præcision. Uprætentiøse situationer og synsvinkler, der ikke tidligere var fundet værdige til maleriet, blev fanget af kameraet, og inspirerer kunstnere til at lege med gængse normer, som når Ottesen drastisk beskærer et motiv ned til det helt basale. Maleriet af soldatens uniform er i den forbindelse selv for sin tid højst usædvanligt. Eller som i maleriet her, hvor han nedefra som i et snapshot fanger en kurv med roser i en vindueskarm. Bemærk i øvrigt, hvor overlænt han har skildret skyggen af fluen, set igennem bagsiden af det gennemlyste blad. Det realistiske islet fremgår for eksempel tydeligt i dette billede af en mosrose, hvor Ottesen i baggrunden temmelig usædvanligt har tilføjet en rå og slidt rødstensmur. En så nøgtern og realistisk skildring af et stykke hjemligt hverdag var alligevel ikke helt normen, da Ottesen malede billedet. Ottesen var absolut ikke en maler, der var bange for at eksperimentere, men han gjorde det i det små. Hans publikum var konservativt og ikke begejstret for nye udefrakommende strømninger. Men alligevel formår Ottesen konsekvent at overraske med nye greb og vinklinger, der må have tiltalt publikum uden at skræmme dem. Han endte i hvert fald med at blive ridder af Dannebrog få måneder før sin død. Ottesen inviterede med sine smukke blomster sin beskuer ind i det, der ved første øjekast er ren idyl, men som ved nærmere eftersyn oftest er tvetydigt.